Hej så alle sammen, og velkommen til vores første video i Brook Sisters. Og den her video kommer til at handle om, hvor vi skal lave nogle virkelig klamme drinks til hinanden. Og Olsen kommer herhen. Ja. Og det her er Olsens, og det her er mit. Og ja, vi kan lige fortælle det ingredienser vi har. Vi har sådan noget mild juice med sådan noget alt muligt blandet frugt. Og så er der noget Jersey-mælk. Det hedder Jersey-mælk. Altså, det er bare en mælk, ikke? Og så har vi pomfrit, sådan noget dressing. Ja. Og så har vi noget Kærgård. Det er en smør. Og noget remoulade. Og sådan noget flydende original fedt. Ja. Og noget havregryn. Så. Ej, jeg skal lige have en spand, hvis jeg brækker mig eller et eller andet. Svendsen henter lige en spand, hvis hun brækker sig. Og den er pink. Skal jeg mixe rundt eller drikke det? Må jeg gerne holde mig for næsen? Det må du gerne. Okay. Skal vi ikke sætte os sådan tæt på? Ja. Vi sidder bare her. Nej, Svendsen, for jeg er zoomet ind, så vi sidder bare her. Okay. Så er vi klar til vores... Svendsen, jeg gider faktisk ikke drikke det. Jeg vil brække mig bare med tanken. Få lugt til det! Jeg tænker dig fedt. Nu var det rundt. Okay, så mixede vi det alligevel, men altså, fuck det. For at finde det ud, Svendsen. Vi behøver ikke tage det hele. Godt så. Okay, vi begynder nu. Jeg kan ikke engang lige bare lukke til det. Okay, jeg begynder, okay? Jeg har ikke engang lyst til at gøre det her. Nej, men det bliver du nødt til. Nej, jeg har ikke Jeg vil virkelig gerne gøre det sådan for at være sej, men jeg har virkelig ikke lyst til det. Svendsen, det er på grund af remouladen min, der lugter så meget. Det stinker godt skål. Skal vi smage hinandens også? Nej, det skal vi ikke. Det din er værre end min. Du må godt lige spille den op. Ja. Flask. Jeg lige ved, jeg skal bare det. Svendsen tør ikke. En kylling. Jeg er fandme lige så klam som dig. Okay, Svendsen, skal vi prøve igen? Svendsen! Okay, Svendsen, nu gør vi det. Nej, det gør vi ikke. Jeg skal virkelig... Du gør det der, så er du sindssyg. Høj for helvede. Ad. Det er med at spærre ikke i munden. Svendsen, hvor er der håndklæde? Må jeg gerne bruge det? Ja. Din tur. Nu har jeg gjort det. Ja. Kan du ikke bare skynde dig? Svendsen! Er du okay, Svendsen? Ja. Så lige på mig hælde ind i munden på mig. Ja, det var fandme. Ja. Ubeskriveligt. I am crazy. Svendsen, bitch. er vi færdige? Ja. Okay. Så siger du bare farvel. Farvel.